Hej alle sammen, velkommen til denne her video. Vi er taget ud på eventyr, og det her det er reklame for Alpati Alpaka Park, som ligger i Ringsted. Det vil sige, at vi skal faktisk ud og gå tur med alpakaer. Vi kan lige prøve at se herover. Der skulle være nogle alpakaer lige herover. Der kan I se Alpati Alpaka Park. Ligger de her? Nå, derovre er de. Ej, hvor er de søde. Glæder I jer? Vi skal ud og gå tur med dem. Der var alle alpakaerne her. Og vi har lige fået at vide, at der er 49. Ej, hvor er det vildt. Hold da op. Det var da helt vildt. Det var helt vildt. Ja. Bliver det trimmet, sådan bruger man det til ulden? Det bliver klippet hver forår, og vi får håndspundet ulden fra dem, som vi så har, vi kan gå ind og kigge bagefter ind i vores butik, der hænger håndspundet fra hver enkelt dyr. Så når man nu har været ude og gå med en eller anden, eller har fået en relation til en, så kan man få lidt garn fra lige på siden. Ja. Ej, det var sjovt. Hvor gammel kan det blive sådan? Omkring 20 år. Omkring 20 år? Ja. Og dem, der er her, de er alle sammen mellem 1 år og 8 år. Okay. Femmer, som ligger her, han er 8 år, så han er den ældste herinde. Ja. Så det er kun han og det herinde? Ja, også ja. Herinde. Altså alle dem, der har set indtil videre. Nå, også derovre. Okay. Ja. Andet sted. Aha. Vores hunder, de går længere hernede af. De går i det, vi kalder alpaka camp, hvor man kan overnatte med dem i sådan et shelterområde. Det har vi godt læst om, ja. Ja, ja. Ej, det er sjovt. Det er en sjov idé. Det er håbet, når der går dernede. Det kan være, vi gør det næste gang. Nogle gange så er det sådan, at alpakaerne de vil også gerne selv være med til at vælge, hvad for nogen de går med, lige så vel som vi kan stå til. Carly, jeg tror, du er blevet blevet udvalgt, Carly. Han stiger til ordet, Carly. Han er falsket. Carly, du er altså udvalgt. Han siger, kom, vi skal på tur. Han står og siger, det er min. Ja. Jeg tror, vi er heldig for dem. Ja. Åh, hvor sødt. De kan jo spytte på hinanden. Ja, det havde vi godt snakket lidt om, at de kunne spytte, ligesom lamaer også gør, ikke? Det er ikke noget, man sådan på den måde går og oplever. Slet ikke på venstre, så skal man presse dem op i en krog. Det er en situation, de ikke kan se sig ud af. Jeg fortæller jer lige lidt om, om de forskellige her. Vi kan jo starte med Ferguson her. Han er 4 år. Ja. Og har sådan rigtig god selvtillid. Det kan man godt se. Lidt, så ham derovre, som vi sagde med underbidet, det er, det er Simon. De har faktisk alle sammen underbid, fordi de har ikke nogen tænder foran i overmunden. Okay. Men Simon han har lidt skæve tænder. Altså han har nok haft godt af at være forbi en boldtandlæge, da han men det kom han ikke. Man kan godt være lidt tydelig i signalerne, når man går med ham, fordi han er så vant til at bestemme sig. Okay. Må man godt sådan lidt, som om man mener det, man siger. Ikke? Ja. Ham får du, Thomas. Ja, okay. Ja, det er helt fint. Han er mega sød. Så er der Knud derovre. Det er Knud herovre. Ja. Men den blå grine. Han er 3 år, så han er den yngste af dem, vi har med. Og så ligger Magnus der. Den brune med den sorte. Ja. Så er der Sirus derovre, så vi rejser sig op. Ja. Sirus er en meget malig dreng. Han går typisk allerværst. Man må gerne hjælpe ham lidt med at huske, at han er flokdyr og skal følge med de andre. Fordi så kan han simpelthen fortabe sig så meget græsset, okay. At han fuldstændig og nu gemmer han sig. Glemmer tid og sted. Ja. Så skal alpakaerne ind og have seletøj på herinde. Og prøv at se, den har ikke travlt med at komme afsted. Så er vi klar, ikke, Timo? Så får du simpelthen ham. Ja, det gør jeg. Jeg har Sirus. Du har fået Sirus. Mm-hmm. Ej, han er altså også sød. Han er rigtig fed. Ja. Og Sofia, får du så Knud? Ja, jeg ved det. Og det var ham her, der var helt forelsket i Carly. Så Sofia, så kommer det ind. Knud her og Magnus her. Knud og Magnus. Om Sofia. Der er nogen, du er mere forelsket i end andre. Der er Knud. Han er her. Knud, ja. Så er vi simpelthen på tur her. Det er et alpaka-toilet. Det er et alpaka-toilet her. Så det er altså alpakaens toilet herovre. Så kommer du med? Der er en, der er på toilettet her. Ja, ja, men vi venter tålmodigt hernede. Det var en lang tissetur. Så er det vores tur. Jeg venter lige på, at den tisser færdig. Ja. Ja, ja, men det skal også klares. 2 hours later. Nå, hej, nu går jeg. Ja, ja, vi skal også lige spise lidt græs herude. Ja, ja. Ja, ja. Så skal der være tid til det her. Ja, ja. Og din skal også have lidt. Ja, ja. Ja, ja. Hold da op, der bliver spist lidt her. Nå, nu kan jeg ikke være mere. Ah, nej, nu er vi klar. Vi er løbet. Der er bedre græs herovre. Det er virkelig flotte omgivelser her. Ja, det er det. Med kæmpe sø dernede. Sø dernede, ja. Wow.
skal denne her vej. Og nu lykkes det. Hvad med dig, Sofia? Kom så. Så går vi denne her vej. Og så Carly. Den napsede sådan lidt i min trunke. Napsede den i din trøje? Nå, det kan være den møsse der. Møs, møs. Prøv at se de andre i flokken der. De har... De står og venter. Ja, de har ventet på. Tilbage. Ej, du er nødt til at optage din sødeste med det underbid, Thomas. Nå ja. Den er det. Jeg kan gå lidt fra. Ja. Kom, Sirius. Kom. Ja, du har lidt underbid. Det er så sødt. Du snakker meget til den. Du er så sød, Carly. Det går jeg altså også med Sirius. Sirius. Ej, nu må jeg snart lære det altså. Og den er den hed Berkius. Berkusen. Altså, du blev træt lidt pludselig. Åh, det var også en god tur. Nej, var den så? Åh, var det ikke din? Nej, din var sort. Det var Sofias. Er det Knud, der ligger der? Ja, det er Magnus. Nej, Knud er der. Er det Magnus? Ej, hvor er det der cute. Ja, han er ikke sød. Nå. I er simpelthen så søde, ja. Nu kommer Sirius. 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 Og alle jeres venner står her og venter. Ja, det er meget sødt. Ej, den ene bider af hejle, Thomas. Ej, det kan jeg da godt se. Ej, tror de møser? Ej, det er sødt. Ja. Ej, det var hyggeligt. Ja, det var så det var hyggeligt. Tur, ja. Skal vi ud og se jer på folden nu? Hvad? De kan godt sige noget. Har du sagt farvel? Har du sagt farvel til ham, der er falsk i dig, Carly? Nej. Skal du ikke sige farvel? Nej, det var ham. Nej, det var rigtig sjovt at gå med. Farvel, Sirius. Vi trækker lidt tilbage. Jeg tror, de skal ud på marken nu. Så skal de simpelthen ud på engen. Der er mange alpakaer. Alpakaer. Der er lige nogen, der har lagt sig lidt ned. Og ruller sig, tror jeg. Er det Sirius? Var det Sirius? Hov, Thomas, der kom en der. Der er altså noget over dem. De er virkelig søde dyr. Så stille og roligt, ikke? Man bliver selv sådan helt... Chill. Prøv at gå stille hen. Så flytter han sig. Ja. Se, kan de ruller sig derovre, hva'? Det er fordi lige der er sådan jord, altså støvbad. Det kan de godt lide. Ja. Så de kan lige tage et støvbad, inden de går ud. Ja. På marken. Stille og rolig bevægelse, ikke? Nej, det betyder nej. Det er nok kun Carly, der kan. De er forelsket i Carly alle sammen, ikke Carly? Ja. Det er godt nok søde. Nå, nu vil den gerne med. Jeg tror, den er sur, at vi ikke har taget billeder af den. Hvis der er nogen, der kan få se, så er det ham. Ja, jeg kan godt se, at han sad og ventede. Lidt fornærmet nu. Det er sjovt, det er sådan, at jeg ruller sig ud i kruset her. Det gør heste jo også, faktisk. Og der er alle alpakaerne her. Og der er Simon, ja. Det var ham, jeg gik med. Magnus kan vi også godt huske. Ja. Din hedder noget med K. Carlos, tror jeg. Og min hedder... Hvor er min hen? Er det ikke den der? Min ven Knud. Min ven Knud, jo. Jo, det tror jeg. Hvor er min Knud? Men jeg kan ikke finde min, Thomas. Ej. Er det der min? Den der Chip? Nej, ved du hvad, Sirius har vi faktisk ikke fået hende op. Nej. Okay. Sirius. Er det der min? Ja. Ja, det må det være, ja. Færgusson. Min ven Knud. Din ven Knud, ja. Her, den hedder en Færgusson. Ja. Ej, endelig har jeg lavet det. Det er også sjovt, jeg har ligesom dig, Carly. Nogle gange skal jeg også se bogstaverne, før jeg kan huske at udtale. Det er ret fint, det der. Så er vi lige i gårdbutikken her. Så hvis du vil se, den her bamse, det er faktisk en Færgusson. Så det skal lige en. Altså, det er ikke sådan lige en af vores, for det er lavet fra, altså det er lavet i Peru. Nå, hold da op, er det lavet i Peru? Mamma, hvad for en bamse? Jeg ser lige, hvad de koster, skat. Men hvor er det sødt. Ej, blødt. Wow, for ellers kan I måske også bare vælge et lille sådan hjerte. Eller, ej, er det fra? Ja, det er vel fra alpaka. Ej, det er jo helt blødt. Hold da op, hvor ser det sødt ud. Det gør de altså. Wow. Prøv at mærke, det er jo helt vildt.
Ja. Jeg synes lidt, de minder mig lidt om Fluffy på en eller anden måde. Ja. Vi har en pomeran. Men det er deres uld, der er i alle de her. Ja, altså det er ikke vores alpakas uld. Nej, nej, men for Peru, ja. Ej, prøv lige at mærke, Thomas. Du er nødt til lige at mærke. Ja, det er helt vildt. Ja, jeg kan godt mærke. Wow. Ej, de er søde. Ej, hvor er de søde. Men vi kan også lige prøve at se, altså kunne I bedst tænke jer at få noget uld for den alpaka, I har gået med? Ja, det kan man også. Var det ikke det, I helst ville have, Sofia? Mm. Ja, men lad os prøve at se. Kan I huske navnene? Jeg tror, Knud, der er der vist udsolgt. Ja, Knud, han er udsolgt. Man kan bestille det. Var det dig, der gik med Knud? Ja, men ellers vil jeg gerne have en bamse. Hun kunne så ikke vælge den mindste bamse hver i stedet for. De her synes jeg bare er meget, meget cute. Ja. Ej, det var så. Hvad koster den? Den her tror jeg koster 160. Nej, 240. Jeg tror, vi skal have, når vi skal have to af dem, skal I tænke på. Så jeg tror altså, at I skal vælge en hver til 160 pære. Sådan en lille en her, fordi så kan I stadig ikke mærke, hvor bløde de er. Åh, hvor er det cute, Thomas. Vi skulle altså prøve at mærke, det er simpelthen vildt at mærke. Åh. Er der øreringen herovre, Pia med alpaka? Der er øreringen. Pia? Der er altså også øreringen herovre med alpaka. Men Pia? I kan også få et hjerte nøglering, hvis I hellere vil have det som mænd til skoletasken. Må jeg få som cute, ja. Ja, cute. Så skal det bare være de allermindste, hvis I skal have en bamse hver, ikke? Hvad vil det så? Er det den til 160, Sofia? Ja. Ja, det må Carly også vælge. Ja, den har. Ja, så tager vi to af dem til 160, og så tager vi en solring hver. Og vi har lige fået magnet af min alpaka her, Cirrus. Så kan du huske det. Simon. Ej, Simon kan jeg godt finde ud af. Min ven, Knud. Ja. Ferguson. Ferguson. Åh, tak. Det skal jeg det. Tak fordi I så med på denne her video, og tak til Alpati Alpaka Park for at sponsorere den her video. Yeah. Det har været så hyggeligt, synes så jeg. Sjovt. Så sjovt og hyggeligt. Ja. Yeah. Så godt. Men tak, fordi I så med. Hej! Hej.